Hjertelig velkommen her til Be Your Mind. Der er så mange af jer, der har skrevet til mig og spurgt ind til, hvordan er dine lokaler, og det vil jeg vise dig nu. Så i det her skønne lokale her, ja, der tager jeg faktisk imod dig, når du er kursist eller kunde her ved mig. Så her blev du budt velkommen. Nu har jeg taget dig med herude i mit caféområde. Det er herude, vi spiser vores frokost, som består af noget super lækkert og varierende mad. Velkommen herinde på mit kontor. Det er herinde, jeg laver mine coaching-samtaler. Det er herinde, jeg sidder og fordyber mig i forberedelse til uddannelserne. Og jeg elsker at være i det her lokale. Det her det er et af mine øvelokaler. Og det betyder faktisk, at når jeg har givet teori og demonstreret NLP, ja, så kommer kursisterne rundt og skal til at træne det selv. Og det kunne være inde i det her rum. Og det kunne også være, at det var herinde, kursisterne sidder og øver. Og nu skal du med mig op i undervisningslokale, så kom lige med her. Og så er det lige her, det sker. Jeg elsker det her rum, og jeg elsker, når jeg har fyldt med kursister. Prøv at du ved jo godt, at du vil også gerne have en NLP-uddannelse. Du er klar til personlig udvikling. Der er noget i dit liv, som du faktisk ikke er helt tilfreds med. Det kan godt være, at du har alt, men hvis ikke du er lykkelig, så er det dit ansvar at blive det. Så kontakt lige mig, fordi så er det da dig, der skal med på hold hernede. Jeg glæder mig til at skal arbejde sammen med dig.